der er pil op på mange af de spillere, vi har haft ude noget tid nu. Altså, vi har mange, som stadigvæk mangler de sidste procenter for at kunne være fuldt med. Spillere, vi har haft ude længere tid, Mikkel Vestergaard, Jesper Rasmussen, Fella, ligger på den sidste del, om man så kan sige nu, men mangler stadigvæk lidt, før vi kan putte dem ind i fuld kamp. Så er der nogle andre, som har nogle små ting, som vi arbejder med løbende, end Jakob Ankersen. Han har haft problemer med en nerve i ryggen, som sætter sig, når han laver maksimale aktioner, altså maksimalt sprint og spark med hans venstre ben. Og så kommer han til at se, som om han humper rundt og ud på banen. Og det har han faktisk stået med lige siden, at vi var i Viborg og spille for godt en måneds tid siden. Så der er ved at være styr på det, og vi er godt på vej mod at have ham 100% klar igen. Men når han ikke spillede fuld kamp i går, så var det simpelthen for at være sikker på, at vi også kan nå at få ham klar til på torsdag og på mandag i FCK. Fella, han har været lidt uheldig og været plaget meget af muskelskader, og det er nok noget, der følger af, at han havde en skade tilbage fra halvandet år siden op i Norge, hvor han havde brækket et skinneben. Og efter den gang, så han ligesom ikke kom ordentligt op og i gang igen, og derfor så har han været slidt. Og det har så givet en så udtryk i, at han har fået nogle overbelastningsskader i muskulaturen. Og senest så var han så uheldig at få, efter vi egentlig synes, vi havde fået ham godt i gang, jamen så i den første kamp mod Nordsjælland fik han en større muskelskade i det ene baglår. Han har trænet godt og genoptrænet rigtig fornuftigt, så det er egentlig gået hurtigere, end vi havde forventet sådan med den skade, i hvert fald i forhold til, hvordan den så ud, da vi fik den undersøgt. Martin Pusic har jo også imponeret utrolig meget i sin første kampe. Han har så været ude siden i de sidste par kampe. Hvordan står han? Jamen, han står der, at det er selvfølgelig en træls situation med ham, fordi han får jo bund og grund ind i et simpelt slag ind på lægen. Men det er et meget kraftigt slag, og det sidder lige ind på ledforbindelse mellem hans lægben og hans skinneben. Og derfor så har der været nogle problemer med at få ham tilbage på banen, altså hvor han stadigvæk får smerter og lidt irritation bag på knæet. Men det er ved at være der nu her, og vi forventer, at han træner med den her uge her. Og så må vi se, hvor langt han så er i forhold til, om han er klar til torsdag, eller om han er klar til søndag eller mandag i FCK. Vestergaard har døjet med hans ryg i rigtig mange år, og var vi egentlig ved at have rigtig godt styr på for et års tid siden. Og han var så uheldig, at han i opstarten sidste år fik en alvorlig knæskade, lige da han var ved at være oppe i fuld gear igen. Så, og den har så holdt ham ude i et år, hvor man kan sige, så har vi brugt det år til at ligesom at fylde på i forhold til hans rygskade. Men også hans generelle om man så kan sige, styrketræning, grundkondition og sådan noget. Så han er stille og roligt på vej tilbage, og som det er nu, jamen, så er der ikke langt igen, før han vil kunne deltage i 90 minutter kamp. Men vi vil nok først se ham spille 90 minutter, når vi kommer hen efter sommerferien. Jesper Rasmussen, han har også været uheldig. Han har døjet meget med knæskader tidligere, og det der egentlig kom rigtig godt styr på. Og så fik han så desværre en kraftig muskelskade i efteråret, som faktisk han har haft problemer med lige siden, hvor han fik en delvis overrivning af en muskel. Og det tager altså noget tid, før den ligesom er fuldt på plads igen og bliver stærk nok til, at han kan klare at spille 90 minutter. Jens Bertel, han er tæt på at være tilbage, han er ude at løbe, og han træner godt i styrkerummet, og vi forventer, at han når at træne med i hvert fald, inden vi går på sommerferie her i midten af maj. Så han skulle gerne være klar til at starte op på fuld blus efter sommerferien.